Det var det her prøveeksamen om Israel-Palæstina-konflikten, hvor vi har fået 5 bilag, hvor vi derefter skulle skrive 2-3 problemformuleringer og svare på dem. Og jeg vil lige starte med at lave en gennemgang af, hvad de forskellige tekster de handler om. Hvor den første vi fik, det var en tabel, som viser befolkningstallet for Palæstina og Israel og de besatte områder. Og på den her, der kan man se, at muslimerne og dermed også flest palæstinenser ligesom har boet i området i længst tid. Og man kan derfor ud fra tabellen ligesom se, at jøderne de er kommet til i løbet af årene, især efter 2. verdenskrig. Og tekst 2, det er Israels uafhængighedserklæring den 14. maj 1948. Og den her teksten handler om, hvordan Israel de bruger deres bidrag under 2. verdenskrig til at hjælpe det jødiske folk, og bruger det som en begrundelse for, hvorfor de er en del af FN. Også fordi at FN har givet dem ret til at skulle have deres egen stat, altså Israel i Palæstina. Så det ligesom er en ukrænkelig ret for dem. Tekst 3, det var rabbinens tale, hvor at han snakker om den israelske drivkraft over, at junikrigen det ikke blev vundet på grund af våben eller teknologisk sådan overlegenhed, men derimod blev det vundet på grund af kærlighed til fædrelandet. Og det var ligesom deres drivkraft. Den anden tekst, det var Nassers forklaring på nederlagets årsager, hvor at han påpeger, at undersøgelsen af årsagerne til nederlaget, det ligesom involverede i deltagelse af og observation af ledende officerer, hvilket antyder en grundig analyse af situationen. Og her der afviser han sig tanken om, at nederlaget det skyldes mangel på vilje eller evner hos officerer og soldater, men han mener, at de egyptiske styrker var i stand til at kæmpe og ofre sig, hvilket også viser deres mod og beslutsomhed. Så har vi fået en artikel, som hedder Israel skal bestå, eller skal Israel bestå, og skal staten Palæstina også bestå, hvor der argumenteres for, at hvis Israel nogensinde skulle få fred til at ligesom have fokus på at skulle opbygge deres egen stat igen, så er det nødt til at anerkende Palæstina som et land, og lade dem ligesom have deres egne rettigheder, ligesom enhver anden selvstændig nation også har. Og ud fra de her tekster, der har vi så kommet frem til 3 problemstillinger. Dog har vi ikke nået at få svaret på dem, men vi har et bud til, hvordan eller hvilke tekster vi ligesom kunne bruge til at svare på dem. Hvor i den første, den lyder, hvordan har historiske begivenheder, politiske erklæringer og militære handlinger formet den langvarige konflikt mellem Israel og Palæstina, og hvilken rolle har nationale identiteter, territoriale og religiøse krav og international intervention spillet i den konflikt. Og her der tænkte vi, at vi kunne bruge tabel 1 til at besvare den, blandt andet fordi at de viser det her med religiøse og territoriale krav. For eksempel det jeg nævnte før med, at der altid har været muslimer og palæstinenser i området. Og derfor kan man ligesom se, at jøderne de er kommet til i løbet af årene. Vores anden problemstilling, den lyder, hvordan argumenterede både israelerne og palæstinenserne for retten til landet, herunder hvilke drivkræfter var der hos israelerne og palæstinenserne til at blive ved med at kæmpe for et selvstændigt land. Og her der tænkte vi, at vi overvejende kunne bruge tekst 2 og tekst 3, fordi de ligesom i de her tekster argumenterer for hver deres side af sagen, og nævner det her med, at de kæmper for deres fædreland og ikke ligesom militære styrker eller overlegenhed. Vores tredje, den lyder, hvordan har konflikten mellem Palæstina og Israel udviklet sig gennem årene, og hvilke mulige løsninger er der på konflikten findes der. Og her kan man blandt andet bruge de her tekster igen, og også den sidste tekst, der ligesom mere fortæller, hvordan hver deres synspunkt er i forhold til konflikten. Ja, men ellers så nåede vi ikke rigtig at få svaret på alle problemstillingerne.